her møder jeg lige Minna. Det er godt, skat. Minna er her jo i 14 dage, og hun har det jo rigtig, eller havde det i hvert fald rigtig, rigtig svært med mennesker og hunde og alt det her. Nu vil jeg godt lige undskylde videoens kvalitet, fordi at min kameramand er ramt af vores herres forbandelse. Influenza eller hun har det i hvert fald rigtig, rigtig skidt. Men jeg vil gerne vise Minna her noget, som hun aldrig har prøvet før, og noget, hun ikke har set før. Og det er, at hun skal ind og møde et menneske som i et helt nyt lokale, som hun ikke har været i. Og nu vikler hun sig lige ind, så jeg går lige den her vej herhen. Hvor, ja, se, det er sådan noget der sker, skat, ikke? Så her. Jeg tager lige snoren op, og så ja, den er på den anden side her. Sådan der. Kom, så vil jeg tage hende med ind i et lokale herinde. Herovre, bag den her dør. Så kan I jo følge med og se, hvad der sker. Og hun følger med lige så stille og roligt hernede. Der er så et menneske. Lad os så se, hvordan hun reagerer. Hun har ikke været her før. Jeg åbner døren. Det er, hvad hun gør. Der er mørkt til at starte med, men der er lys herinde bagved. Kom, skat. Hun venter på mig. Så går vi. Gå ind og kigge. Og her rundt i hjørnet, der er altså en mand. Han kommer dernede, kan I se. Og hvad siger hun? Kom. Ja, vi går bare fremad. Det var godt, skat. Og så kommer hun hen til mig. Det var dejligt. Han er ved at rydde op herinde. Og ved at flytte en hel masse. Ja, hun går ind og kigger. Siger, hvad er det? Det er jo rigtig god adfærd. Det vil jeg jo rigtig gerne have. At hun egentlig bare er nysgerrig og egentlig er ligeglad med ham. Sådan der. Og så kan man sige, er det før? Ja, se, hun kigger meget efter mig, hvor jeg er. Og det er jo det, jeg egentlig gerne vil have. Og det er jo det, jeg har prøvet at arbejde med hende. Kom, skat. Ja, det er snoren, du kan høre. Sådan, kom. Kom, skat. Men det er fordi, han er ved at flytte en hel masse herindefra. Fra det her lokale, det kan I godt se, der er en hel masse alt muligt skrammel herinde. Men herinde, der kommer han gående igen. Hvad siger hun så? Ingenting. Det var godt, skat. Belønner han lige, som jeg plejer, ved lige at klappe hende. Men det her lokale herinde, det skal vi have lavet om til en helt fantastisk moderne hundestald. Og det bliver jo rigtig dejligt. Så det er vi jo i gang med. Men nu bruger jeg det bare som træning til at ja, det er godt, skat. Til at vise hende, Minna, at ja, men det er sådan her, verden ser ud. Og der er ikke noget, der er farligt. Og han er heller ikke farlig. Vi kan se, at han er også vant til at arbejde med hunde og være figurant. Så han ved godt, at jeg skal ikke gøre noget. Bare lige stikke hånden ned, hvis det skulle være. Ikke? Og i øvrigt, så det her lokale herinde, det bliver et... det bliver... Ja, det er godt set, det er jo ikke helt... Der er startet på noget her. Men det bliver rent faktisk et indendørs træningslokale, vi også kommer til at bruge. Og det bliver jo rigtig, rigtig fedt. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Nå, men det var bare lige for at vise Minna, hvad hun kunne, hvad hun var i stand til. Det var dejligt. Kom, skat, skal vi gå ud igen? Kom. Ja, gør vi det. Kom. Jeg skal lige have snoren med, så den sidder fast her. Sådan. Jeg skal lige have det hele med. Sådan der. Kom, skat. Og det gjorde hun jo egentlig til bravur. Det var dejligt. Så lader vi ham arbejde derinde for sig selv. Så skal vi lige have alt det her med ud. Sådan der. Og så lukker vi lige døren igen. Det gør hun jo cool. Kom, skat. Og hun går jo egentlig også bare og følger mig i den her lange snor. Og det er jo dejligt. Så nu går vi bare ud, og så går vi en tur ned på engen. Egentlig bare lige for at være og hygge os lidt. Så det var bare for at vise lidt om... Og Minna. Og hvor hun egentlig er kommet hen. Ikke? Så det er dejligt. Kom, skat. Så god dag til jer andre.